Anders Jensen, spørgsmålet er, lige om vi kan lukke kampen fra i går helt ned, og så efterfølgende slå den ind til det kommende brag, der venter her. Lad os gøre det. Godt. Kampen i går, vi tabte 1-0 i Skive. Det var et godt hold, vi mødte, men hvordan ser du kampen, efter du sovet på den? Ja, og efter jeg lige har fået kigget lidt på den igen. Så jeg synes jo egentlig, at som jeg også sagde i går, så kommer vi måske... Vi kommer måske en lille smule skidt ud og får ikke rigtig sat vores spil i første kvarter 20 minutter. Står lige og blunder lidt ved en standardsituation, så er vi bagud 1-0. Så kan man diskutere, om det er dem, der trækker sig, eller det er os, der tager initiativ. Jeg tror, det måske det er lidt af en blanding. Men så synes jeg faktisk, vi spiller en rigtig fin kamp derefter. Vi holder dem for chancer, og vi får egentlig produceret, både store chancer og også tilløb til chancer. Så altså, hvis man skal bruge den gamle floskel med, at hvad det hedder, operationen lykkes, men patienten døde, så er det måske det rigtige tidspunkt. Og lige til sidst under den kamp, Rune bliver han fældet, falder han, går han udenom. Har du set den ordentligt? Nej, jeg kan ikke se det, og det er jo lige, hvor dommeren har truffet en beslutning. Det kan vi ikke lave om nu. Jeg tror, de føler sig lige så krænket over det straffespark, som vi så får, ikke? Også, så kan man så sige, så går den måske lige OB op. Ikke? Men altså, det var en kamp med stor intensitet og høj klasse, og mange har sagt, det var hvad det hedder, en anden division mod kamp på rigtig højt niveau. Nu gælder det så Brabrand her på lørdag. Det mest vindende hold på udebanen. Har vi formen til at kunne lifte dem op? Ja, men nu har vi ikke sat point til på hjemmebane i oprykningsspil, så det kan man jo sige, at det er hvad det hedder. Det synes jeg, det vi har. Jeg både tror og håber på, at vi kommer ud af kampen som sejr her, men der venter også en rigtig svær opgave med det, jeg vil betegne som værende Brabrand-kulturen. Ikke? Ja, den her hårdt arbejdende og kompromisløse, hvad det hedder... det her kompromisløse spil, og der skal vi stå på tæer, hvis vi skal have noget med derfra. De scorer mange af deres mål på standardsituationer. Er vi forberedt på det? Ja, det er vi. Og så lige til sidst, vi forventer rigtig mange mennesker på Autocenter Park på lørdag, så jeg håber, at spillerne de er helt klar. Ja, men nu går vi også klar i dag. Vi skal lige have kampen ud af benene, så har vi lige nogle ting, vi skal arbejde med, og så er det egentlig det. Vi skal lige have genfundet lidt humør igen, og så nogle ting og sager. Folk er selvfølgelig trætte af, at vi tabte i går og satte point til, men når det så er sagt, så venter der jo en ny god kamp på lørdag. Det ved jeg, drengene glæder sig rigtig meget til. Det gør vi også. Tusind tak.